Nå, godt. Det skulle du være glad for. Den laves ikke mere. Den findes der faktisk på den her dag. Indholdskabler, den laver den ikke. Det er sønstilvilke. Den er ordentlig greb, altså. Det er svært greb. Så jeg holdt op med at tage med folk og indholdskabler, for jeg kan ikke sige til, at de kan købe den, men de bliver så glade for den. Hvad er guldkur? Så kommer den. Er det stærkt? Så kører det bare. Sådan. Så kører det for you.